Her første O. Nu skal I se, her kommer lige lidt lektiehjælp til på søndag, hvor jeg skal aflevere jeres printklare filer. Og den her video er til dem af jer, som er lidt i tvivl om, hvordan man gør filen klar til print og laver en PDF fra Photoshop. Så nu skal I se, som I kan huske, så handler det om at få bleeds og skæremærker rundt om jeres plakat. Det betyder, at der skal være et område af plakaten, eller det vil sige, at der skal være et område rundt om plakaten, som printeren kan tage fat i, og så skal vi have de der bleeds og skæremærker, sådan at skærepersonen i printvirksomheden ved, hvor han skal skære, og at der ikke kommer mærkelige hvide streger, hvis han skærer skævt. Så lige indlægsvis, så kan I se, at jeg har en masse layers her, men jeg vil lige vise jer, at min baggrund, den er lige lidt større end min plakat, og at Malik, som jo også stikker lidt ud hernede, det layer er også lidt større end plakaten. Det vil sige, når jeg laver min bleeds, så stikker det faktisk ud over. Så lad os lige lave nogle bleeds sammen, og så kan I se, hvordan man gør. Det første, I skal gøre, det er, hvis ikke I kan se jeres linealer her, som jeg har, så skal I gå op i vis, og så lige gå ned og tikke af ved linealer. Så kommer de her frem. Og grunden til, at vi gør det, det er, fordi vi kan trække en hjælpelinje ind, der sådan magisk lige hopper på plads, når man nærmer sig kanten af sin plakat. Så det gør vi lige alle 4 ender af plakaten. Sådan der. Og så skal vi lige ind og lave et område rundt om plakaten, som printeren kan tage fat i. Så jeg går op i billede og i ladderstørrelse, og så sørg for, at det relativt er klikket til. Så kan jeg nemlig sige 4 mm og 4 mm. Og husk, der skal stå millimeter her. Hvis ikke der gør det, så ændrer det lige til millimeter. Når jeg så siger OK, så vi kunne se, at der er kommet et lille ekstra område rundt om de hjælpelinjer, jeg lavede før, der skulle markere, hvor plakaten går til. Og fordi de der layers, jeg viste jer før, min baggrund og Malik, er store nok, så stikker de ud over. Det kan være, at jeres ikke er store nok, og så er I nødt til lige at justere jeres design, så der rent faktisk er bleeds i jeres design. Nu skal vi så til det der lidt irriterende arbejde, hvor vi skal lave skæremærker. Photoshop er desværre ikke rigtig lavet til at lave skæremærker selv. Det er der flere af de andre programmer, der kan. Så vi må lave dem selv. Så det første jeg gør, det er at gå herned på plus og trykker plus, så kommer der ekstra layer, og det er vigtigt, det ligger i toppen af jeres design. Så for det ligger helt oppe i toppen. Og så, nu skal I se, nu laver sådan nogle lange streger ned langs med kanten, og så sletter jeg noget af stregen. Jeg skal nok lige vise jer, hvordan det kommer til at ske. Så jeg går ind i min markeringstool, så vælger jeg lige den her markeringsrammeværktøj til enkelt kolonne. Og I kan se, der er både en lodret og en vandret. Jeg starter med den lodrette, og så kan jeg sådan lige scrolle lidt ind her, og så kan jeg klikke her på den her linje, og så højre klikker jeg, og så siger jeg optegn langs markering, og så siger jeg, at den er sort og 1 pixel, det passer mig godt. Så siger jeg OK. Nu skal I se, hvis jeg lige fjerner min hjælpelinje, så kan I se, at der er kommet en sort streg, og den sorte streg ligger altså på det her layer, og det skal alle 4 sorte streger. Jeg tager lige min hjælpelinje tilbage, så popper jeg over den anden side. I må gerne spole frem, hvis I har fattet, hvordan man gør. Nu gør jeg det lige 4 gange, så kan I spole frem til, når jeg er klar med det. Så en gang til. Sort, 1 pixel. Tak for det. Zoomer jeg ud. Så tager jeg lige den, der hedder den samme, men vandrette udgave. Klikker på den der. Højre klikker. Optegn langs markering. OK. Zoomer ud, og så popper jeg lige ned i bunden. Zoomer lidt ind. Klikker på den der. Optegn langs markering. Jeg er en lille bitte smule upræcis, som I måske har lagt mærke til. I kan jo være lidt mere præcise. Så markerer jeg lige og fjerner mine hjælpelinjer. Og så kan I se, at nu har jeg en grim sort linje hele vejen rundt. Jeg vil gerne have fjernet det meste af de sorte linjer. Så vigtigt, at jeg stadig har markeret det her layer, hvor de ligger i. Så kan I se, at det jeg i virkeligheden gerne vil have, det er, at det her kommer væk. Jeg trykker backspace. Så kan I se, så har jeg nogle skæremærker, der er uden for plakatens område. Så gælder det bare om at få fjernet alle de her sorte også. Så nu kan I se, jeg gør lige sådan her i alle 4 hjørner, som jeg lige gjorde der. Hvis I har fattet pointen, må I gerne spole frem. Jeg gør sådan der. Og så kan I se, så kan jeg nu med sådan relativt lethed fjerne resten af den øverste linje. Den vil jeg ikke have, fordi den kan jo komme med i printet,
hvis printpersonen skærer forkert. Jeg vil kun have de her hjørner, som er uden for plakatens område. Så skærer han langs med den og langs med den. Så det gør jeg lige. Spol gerne frem, hvis jeg har fanget pointen. Fjerner den der. Væk med den. Spoler ud. Eller zoomer ud, som det vel teknisk set hedder. Og så skal jeg lige op og have fat i den der. Væk med den. Så mangler jeg kun hjørnet hernede og de to sider. Så jeg klikker udenfor. Sletter det område der. Zoomer ud. Markerer det område, som den lange sorte linje, der skal væk, er i. Og trykker backspace. Så gør jeg lige det samme på den høje her. Det passer, hvis man har været sådan der. Jeg tjekker lige den er væk. Det er den. Glimrende. Så nu har jeg skæremærker, og jeg har bleeds, og derfor så har jeg vist skærepersonen i printeriet, hvordan han skal arbejde. Nu kan jeg lave en fil til ham. Så når alt det her er klar, så går I ind i filer, og så siger I gem en kopi. Det er måden i Photoshop, vi bedst kan lave en PDF på. Så gem en kopi. Så foreslår den sandsynligvis, at I skal gemme det i Creative Cloud, men det skal I ikke. Der kan I gemme alle jeres Photoshop-filer, men gem jeres PDF'er på computeren, for dem skal I jo aflevere til mig. Så lige nu så siger den, at det skal være Photoshop-format, det er det, den altid tror. Men vi vil gerne have en Photoshop PDF, og så siger jeg gem. Jeg har allerede indliggende, men jeg erstatter den lige. Og så kan I se, jeg har lidt forskellige standard eller forudindstillinger her, fordi jeg har givet prints til Vestakopi og Blurb i USA og sådan nogle steder. Men I skal bare vælge høj kvalitet. Og så tror den, at I gerne vil bevare Photoshop-redigeringsmuligheden. Det vil I ikke, for så bliver det en kæmpe fil. Så det klikker jeg lige fra. Så siger jeg gem PDF. Så tænker jeg jeres maskine lige lidt over det, og så skulle der meget gerne ligge en PDF klar til jer ude der, hvor I nu har valgt at gemme den. Jeg tjekker lige hos mig. Den ligger der. Så dobbeltklikker lige på den. Og så tjekker jeg lige, om alt er, som det skal være. I kan se, der er skæremærker her, og plakaten ser ud til at være rimelig flot opløsning, så jeg er tilfreds. Når jeg har lavet den fil, så lægger I den bare ind i jeres egen portfoliemappe på Google Drive, og så er den afleveret. Gør det senest på søndag, og sig gerne noget til mig, hvis I er i tvivl om noget som helst inden da. Vi snakkes ud.